Hejsa og velkommen på bloggen. Jeg hedder Niels, og jeg vil her skrive om mine visioner og drømme om fremtiden. Og så vil der nok også komme en serie historier om fremtiden fra tid til anden. Jeg vil linke til populærvidenskabelige artikler om fremtiden, og til artikler om futuristiske gadgets og alt muligt nørdestof om fremtid, teknologi og den slags. Så vil der komme uddrag fra den science fiction, jeg er ved at skrive. Og i den forbindelse vil der komme noget, jeg kalder spor og varsler, som er nogle blogindlæg, der knytter sig til handlingen og stemningen i den historie, jeg skriver. Så vil der komme konkurrence, så hvis man følger med på bloggen, så har man en chance for at vinde. Og endelig så håber jeg, at mange af jer vil lægge en kommentar fra tid til anden, og så ses vi jo på bloggen. Hejsa!